Christianshavn, tidligere et kvarter for arbejderklassen, i dag en trendy bydel på sin helt egen facon. Forretningsfolk, kunstnere, hippier, skæve eksistenser og børnefamilier lever side om side blandt coole caféer og charmerende gamle huse. Christianshavn blev i 1619 tegnet af hollandske arkitekter, og af de gennemgående kanaler og de sammenklæbte smalle huse kan man tydeligt se de hollandske aftryk. I det gamle kvarter er de fleste huse heldigvis blevet vedligeholdt og står stadig som de har gjort siden de blev bygget. Selvom der er gået over 400 år, kan man stadig fornemme de gamle dage. De gamle lygtepæle, vindueskodder og udskæringer minder en om, hvor dygtige håndværkere vores forfædre var. Man kan kun forestille sig, hvilke historier disse huse ville kunne fortælle, hvis de kunne tale. Christianshavn blev i sin tid bygget som handelshavn. I kanalerne kunne de sejlende købmænd nemt komme rundt og sælge deres varer. I dag er kanalerne stadig meget befærdede, ikke længere af købmænd, men af lystsejlere fra nær og fjern. Beboere her betragter først og fremmest sig selv som christianshavnere, dernæst som københavnere. Christianshavn er på en måde provins og storby på samme tid, og efter at metroen har fået station på Christianshavns Torv, er det blevet nemt og hurtigt at komme dertil. Henning Larsen, som har tegnet det nye operahus, er også arkitekten bag de nye kontorbygninger og lejligheder, der dominerer havnefronten. I det nye kvarter er der få mennesker på de store og brede fortov. De store firkantede bygninger er stilrene, kolde og mere praktiske end hyggelige. De er farveløse og livløse, men ikke desto mindre er de storslåede og imponerende. Christianshavn er en del af Københavns centrum. Det er et sted for alle slags mennesker, og samtidig er der et sted med mange forskellige slags bygninger. Christianshavn er byen i byen.